Hej, jeg er Anders Edvard Lang. Jeg er fra Trekker, og jeg vil vise, hvordan man laver sådan en crumble bærkage på sådan en Trekker Ironwood 885. Det er rimelig simpelt. Jeg har taget nogle bær her, som bare er nogle frostbær. Man kan selvfølgelig også bruge, hvis man har nogle lækre bær fra haven, er jordbær, solbær, et eller andet. Der er bare blandet noget sukker og nogle vaniljekorn i fra en halv vaniljestang. Og det propper jeg op i sådan en støbejernspande her fra Trekker. Og nu tænker I nok, at den er helt vildt våd, og det er den også, ja. Men det gør faktisk ikke noget, for det er sådan en rigtig rustik kage, der bare skal tages op med en ske, når man skal spise den. Så det er ikke sådan, at man skal kunne skære ud. Og så har jeg lavet sådan en crumble her, og den består af mel og havregryn og nogle hakkede mandler og noget smør og så noget vaniljekorn igen. Grunden til, at jeg rigtig godt kan lide sådan en kage her, det er, at den er super let at lave. Det er ingredienser, som du for det meste har. Du kan altid have nogle bær til at ligge i fryseren. Og det tager 5 minutter max at blande de her ingredienser sammen. Nu er den klar til at komme i min grill herovre. Jeg har stillet den på 185 og stiller den bare ind i midten her. Og så skal den have ca. 40-45 minutter, til den er færdig. En virkelig stor fordel med sådan en Trekker grill her, det er, når man skal bage, som jeg er i gang med nu. Du kan holde temperaturen stabilt på sådan en Trekker her. Du indstiller bare temperaturen, og så siger du, den skal være 185, som den skal være nu. Ligesom du gør i din ovn. Det er så det, der er fordelen, frem for når du bruger gas eller når du bruger kul. Så er det svært at ramme den præcise temperatur, og det er det, der er rimelig vigtigt, når du bager, det er, at du holder dig til opskriften. Lige for at fortælle, hvad for nogle piller jeg har i her. Jeg har æblepiller i nu, men det er ikke super vigtigt, hvad for nogle piller man bruger til at bage med, når du er oppe og bage ved 185 grader. Det giver næsten ikke noget røg, når du er oppe ved den temperatur, så det er lige meget, hvad det er for en type piller. En fed feature, den her Ironwood Trekker Grill har, det er, at den er wifi-styret, ligesom topmodellen Timberline. Så du kan tage din app på telefonen, og så styre temperaturen. Nu er min bear crumble færdig. Den har fået 40 minutter. Så tager jeg den ud af grillen. Ej, må se, hvordan den bobler. Jeg vil lige prøve at smage på den. Jeg har... Ej, hvor ser det lækkert ud. Dufter også godt, mand. Jeg har valgt at servere den her med, med en fed creme fraiche. Du kan også vælge at servere den med en is eller en vaniljeskum eller flødeskum eller noget andet. Den smager rigtig godt, men det kan godt være, at man lige skulle have ventet 2 minutter med at smage på den. Den er dælme varm. Husk, du kan finde opskriften inde på backyardliving.dk. Thank you.